Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg hedder Christian, Og jeg hedder Rasmus. og vi er begge to studerende på UCSJ i Roskilde. Præcis. Vi læser samfundsfag, og i det her semester der har vi sociologi og om sociologisk metode. Så i dag vil vi gerne snakke om sociologisk metode med fokus på kvalitativ undersøgelsesmetode. Og lad os gå lidt i dybden med det. Den kvantitative metode, Rasmus, vil du lige forklare os kort om den? Ja, den kvantitative metode, det er for eksempel spørgeskemaer med nogle lukkede spørgsmål, nogle spørgsmål, hvor folk de kan svare ja eller nej for eksempel. Der er ikke så meget uddybende ved det, du har bare nogle valgmuligheder for eksempel. Udover det, så skal det være en undersøgelse, hvor at den kommer ud til mange, så den har mulighed for at sige noget om en bred befolkningsgruppe for eksempel. Sådan så den kan skabe et repræsentativt billede og kan gøre, at man kan generalisere ud fra den her undersøgelse. Ja. Ja. Så vil vi gå lidt i dybden med den kvalitative undersøgelsesmetode. Og den bygger jo selvfølgelig på data, der ikke er særlig velegnet til optællinger. For det bruger du nemlig den kvantitative metode på. Præcis. Til gengæld de spørgsmål, du stiller, og det kan vel være et interview, du laver med en person, er mere detaljeret end det er. Du får nogle svar på nogle ting, men du kan gå længere ned i dine spørgsmål. Du kan sige, hvorfor, hvad er det, der gør, så nogle forskellige ting. Du får et meget mere bredt billede af et svar på dine spørgsmål. Et interview kan ændre retning. Ja. Hvis du stiller et spørgsmål i øst, og forventer, at din respondent har tænkt sig at svare i øst, så kan du godt blive overrasket nogle gange, fordi han vælger at svare på en helt anden måde, end du havde forudset, han ville svare, og så bliver du nødt til at så følge ham, fordi han har en anden måde at se det på, eller på en eller anden måde, så giver det mening, at vi skal følge ham over i vest, for at få et dybdegående svar af hans synspunkt på den her sag. Fordi hvis du laver en undersøgelsesmetode, så har du som regel et spørgsmål, du gerne vil have svar på. Ja. Og på forhånd, så har du måske en idé om, hvad er svaret på det her spørgsmål. Ja. Og det kan du prøve at pejle dig ind på. Men hvis du finder ud af, at det i virkeligheden ikke er det, som du har tænkt på forhånd, som er svaret på spørgsmålet, så nytter det jo ikke noget at blive ved med at spørge den vej. Præcis, og så bliver du nødt til at finde ud af, jamen, hvad er det så, der sker? Og det kan din respondent eller din interview-fokusgruppe måske være med til at svare på. Ja. Men lad os gå lidt i dybden med et interview. Ja. Et interview har åbne spørgsmål. Nedenunder står der HV-spørgsmål, er mere uddybende. Et HV-spørgsmål er et åbent spørgsmål. Ja. Hvorfor er et godt spørgsmål? Hvorfor synes du det? Vi snakkede for eksempel om et eksempel. Det kunne være, at hvis du kigger på trafikulykker, og der måske er mange af dem, som er forårsaget af, at cyklister de glemmer at række hånden ud, når de skal dreje, så kan du stille dem spørgsmålet: glemmer du at række hånden ud til den side, du skal dreje? Og det vil være en kvantitativ. Præcis, men når du så spørger, hvorfor glemmer du at række din hånd ud, når det er, du skal dreje, så begynder vi at gå i dybden med, der kan måske være nogle forklaringer på, at ja, personen eventuelt har en brækket arm, så er det svært. ja, så vil det være svært. Eller alt muligt andet, ikke? Men det er i hvert fald vigtigt i et interview at stille åbne spørgsmål. Præcis. Et interview er ikke nødvendigvis en kvalitativ undersøgelse. Nej. Du er nødt til at stille åbne spørgsmål, for at det bliver en kvalitativ undersøgelse. Du kan sagtens stille et kvantitativt interview med bare ja-nej spørgsmål. Præcis. For eksempel, rækker du hånden til den side, du skal dreje? Ja, nej. Og så får du ikke mere ud af det. Så får du ikke mere ud af det. Præcis. Så bliver det ikke en kvalitativ undersøgelse. Nej. Det gør det ikke. Der er forskellige interviewvarianter. Den mest kendte, det er, hvor du sidder direkte over for en person. Du kan også interviewe fokusgrupper, en stor gruppe, telefoninterview. Ja. Der er mange forskellige måder at lave et interview på. Vi vil lige prøve at lave et hurtigt interview med Rasmus. Ja. Ja? Er du klar? Ja, jeg er klar. Ja. Så prøver vi. Rasmus, du er studerende på UCSJ i Roskilde. Ja, det er jeg. Er du glad for det? Ja, det er jeg sådan set rigtig glad for. Bruger du fredagsbaren, Rasmus? Ikke så meget, nej. Hvorfor bruger du ikke den? Det har noget at gøre med, at jeg synes, at det er meget af de samme mennesker, der er der, og det er lidt
er det samme, der sker der hver gang, og så siger det mig sgu ikke så meget længere. Er det fordi, der er for høje priser? Nej, det er det egentlig ikke. Hvad kunne fredagsbaren gøre for, at du måske ville komme? Jeg ved ikke, jeg tror måske også, det har noget at gøre med det, at den der sammentømning og flok der, ikke? Og det kan selvfølgelig være både godt og skidt, altså de lægger et stort stykke arbejde osv., men det er måske ikke de mennesker, som jeg kommer eller bedst ud af det med, og så er det svært for mig ligesom at komme ind. Også igen, fordi det er de samme mennesker. Måske skulle man prøve at skabe noget mere variation i det, der sker til fredagsbaren, så det ikke bare er, så står baren her, og så kan I købe de her øl til den her pris. Altså der sker noget forskelligt, ikke? Det var lige en meget kort interviewsituation med Rasmus her. Jeg vil gerne vide, hvorfor at det er, at der ikke er flere mennesker, der kommer i fredagsbar. Derfor spørger jeg Rasmus. Rasmus er studerende på UCSJ i Roskilde. Han kan bruge fredagsbaren, men han vælger ikke at gøre det. Men hvorfor gør han det ikke? Det er det, jeg gerne vil have belyst. Og det stiller Rasmus i en situation, hvor han skal svare på nogle spørgsmål. Jeg stiller nogle ja-nej spørgsmål, men hvorefter jeg uddyber dem. Præcis. Hver gang jeg har bare svaret ja eller nej, så vælger Christian så at spørge, hvorfor er det så, jeg vælger at svare ja eller nej. Ikke? Eller hvad. Ja. Det var simpelthen alt, hvad vi havde til jer i dag. Ja. Vi håber, I har nydt det. Det var en kort gennemgang af kvalitativ undersøgelse, undersøgelsens metode. Men ja. Ni hao.